Hej, jeg vil nu gå i gang med at lave en mundtlig præsentation af modul 6, hvor vi starter med punkt 1 med noget strukturisomeri. Vi har de to første, som er A1 og A2. Fælles for dem, det er, at de har en molekylformel, der hedder C6H14. De begge to er alkaner. Forskellen er, at de har metylgrupper siddende forskelligt, og det er det, vi går ind og kalder kædeisomeri. A1 går under navnet 2,3 dimethylbutan, og A2 går under navnet 2,2 dimethylbutan. Så forskellen er som sagt metylgruppen. Jeg prøver at vise nu her igen med at det er vores metylgruppe, altså hvor at metylet sidder, hvor vi har den siddende her på 2 og 2, og vi har den her 2 og 3, det er forskellen. Når vi går videre til B1 og B2, som vi har hernede, så er det begge to sekundære alkoholer, som de indeholder deres CH-UH. Og heroppe, der er det, vi snakker om stillingsisomeri, da det er OH'et, der ligesom er placeret forskelligt. Fælles for dem er dog, at de hedder med C5H11OH. Selve navngivningen i dem, der har vi B1 herovre, som hedder pentan 3-ol, simpelthen fordi at OH-gruppen sidder på punkt nummer 3. Og ved B2's tilfælde, så er det pentan 2-ol, fordi den sidder heroppe. Ved de sidste tilfælde hernede, C1 og C2, der er der forskel på dem. De hedder stadigvæk med C4H2O2, hvor at C1 dog er en ester, og vi går under navnet etansyre etylester. Og C2 er en carboxylsyre, og den vil også i det her tilfælde hedde en butansyre. Eksempel på funktionsisomeri, der har jeg taget, eller det kan fortælle, at det er, hvor at selvom de hedder det samme molekylemæssigt, så er det to forskellige klasser. Og der har jeg taget eddikesyre, som jo går under navnet C2H4O2, men den kan også hedde 2-hydroxetanal med den samme molekyleformel. Og til den sidste, hvor jeg lige viser med at strukturformen for det her stof, som tidligere er blevet brugt til gravide, der har jeg været en tur på Google og Wikipedia og fundet den hernede for at vise det. Og der er det simpelthen, at man får det her spejlbillede isomeri, hvor at det er samme stof, men forskellen gør unægteligt, det gjorde unægteligt en forskel i det, at de her ufødte børn kom ud med deforme arme og ben, hvorimod at det senere viser, at det sådan set bare var spejlbillede enzymer, der var årsaget til fosterskaderne. Så det er vist hernede. Tak for det.